Hvert år afholder vi vores Business Cup. Sammen med dine kollegaer, du står imod en masse andre virksomheder på Aarhus Bygden. Konkurrencen er for alle. Vi sørger nemlig for at lære jer alt det nødvendige på båden. Så hvis I aldrig har sejlet før, så gør det ikke noget, for det har jeres konkurrenter nok heller ikke. Business Cup foregår i Sejlsportscenterets unikke omgivelser. På vandet dyster I kapsejlads. På land spiser I lækker mad og hygger jer. Samlet et eller flere hold af fire kollegaer og meld jer til festen. Vi glæder os.